så sker der noget. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i maj måned? Det var igen Unibet. Og husk, højere tilbagebetalingsprocent betyder højere odds. Hej Jes. Hej David. Velkommen til Rotterdam. Og hej med jer, og velkommen til den her forsinkede optakt. Jes, da vi satte os i bilen i Tyskland og kørte til Holland for at få morgenmad, og da vi så kørte videre mod Rotterdam fra Venlo, cirka 150 km, så går det op for os, at fartgrænsen på motorvejen i Holland er ikke 250 km i timen eller noget i den stil, som i Tyskland, men derimod. Altså i Tyskland må man flyve gennem autobanerne, men her i Holland, der må man køre maks 100 km i timen. Og det er hovedårsagen til, at vi er en lille smule forsinket med den her optakt til kampen, der begynder om 20 minutters tid. Men så også selvfølgelig, det var lidt sværere at komme ind. Jamen så kom vi frem og troede jo, vi skulle til sådan en sommertræningskamp, som vi har prøvet så mange gange før, hvor der render en eller anden forkølet stadioninspektør rundt, og man vader ind af en åben port i bagenden, hvor de lige har kørt sand ind til at præparere banen. Men hernede er der altså lukket 2-3.000 mennesker ind. Det er jo et rigtigt stadion, som Feyenoord Akademi har. Det er et stadion, som ligger lige ved siden af deres rigtig store fodboldstadion. Det der hedder De Kuip, hvor der kan sidde 52.000. Men det her akademistadion, som David omtaler, det er også som et rigtigt stadion. Jeg tror, de fleste provinsklubber vil være lykkelige for at have det her. Og der er masser af mennesker med Feyenoord-trøjer udenfor. De siger, der kommer 2-3.000 tilskuere for at se det her superhold, vi skal møde, et hold, der altså Feyenoord, der var i Conference League-finalen i forsommeren og tabte til Roma. Det er en seriøs modstander, vi har. Det ligner MCH Arena lidt i størrelse, gør det ikke? Jo, det gør det sådan nogenlunde. Det er måske en lille smule større, men det er luftlag. Og der er hyggeligt, det er søde hollændere, og der er masser af de her hvide og røde trøjer, som jo er Feyenoords hjemmebanedragter, som de har på i dag mod FC København. Jeg ved ikke, er vi der, hvor vi skal lige komme med vores holdopstilling, David? Ja, det synes jeg. Den tager du lige, mens jeg sidder lige og gør det sidste klar her. Ja, FCK stiller op med Kamil Gabara, med Kevin Dix, med Kutjolava, Leaer, Victor Claesson, Pep Biel og Nikolaj Bøjlesen som anfører. Og så er det Hakon Haraldsson, det er Rasmus Falk, det er Victor Christiansen og det er Rooney. Og så er der altså en pæn stor bænk, som vi sikkert får lov at se en hel masse til, fordi der er jo fri udskiftning i sådan en kamp her. Jeg skal sige, at det vi hører er, at FC København vil spille traditionelt 4-3-3 i den her holdopstilling, som jo er interessant. Der er jo altså kun under 2 uger, til vi skal til at spille Superliga. En seriøs modstander, kan vi roligt sige. Altså, det er jo en kæmpe klub. Ja, du har jo glædet dig til at fortælle, hvad det er for stor en klub, vi skal møde. Jamen, Feyenoord er jo Hollands tredje største klub, altså kun, hvad kan man sige, i meritter overhalet af PSV Eindhoven og selvfølgelig Ajax Amsterdam. Feyenoord har 15 mesterskaber bag sig. En masse store spillere har været i den her klub, og er det stadig. Man nævner også, at danske spillere, Ivan Nielsen, John Eriksen, Lars Elstrup, Jon Dahl Thomasson, Michael Lump, hvis man kan sige, han er stor, han har i hvert fald været her, Søren Larsen har været her, og vores egen Nikolaj Jørgensen. Og så er det jo også en klub, der har været arnested for megastjerner, som Van Harmegen, som Ruud Gullit, og ikke mindst min favoritspiller all time, Johan Cruyff. Han startede jo også sin karriere her i Rotterdam. Og det er jo sådan en sommerkamp, og vi hører jo, at der er en del landsholdsspillere fra Feyenoord, der ikke er med. Og det betyder også, at det er formentlig derfor, at oddsene hos Unibet ser sådan her ud. Ikke? Altså FCK, eller hvad hedder det, Feyenoord, favoritter, men jo ikke kæmpestore favoritter. Mm. Altså 1,85 hed det, da vi lavede grafikken på Feyenoord, og 3,30 på FC København. Jeg vil tro, hvis det var i Champions League, vi mødte, så ville oddsene se noget anderledes ud. Vi kan også lige sige, at hvis vi lige dvæler det sidste ved FCK's trup, de har jo 29 spillere med på den her 2-års træningslejr i den venstre del af Holland nede i det, der er Venlo, 150 km herfra. Og de spillere, der ikke er med heroppe, altså hverken sidder på bænken eller starter inden, det er selvfølgelig Carlos Seca, selvom han lykkeligvis er sin skade kvit. Han siger, han kan spille seriøse kampe om 3 uger. Og så er det Babacar, som jo også stadigvæk roder med eftervirkningerne i sin operation. Men som har set stærk ud? Som har set god ud og også trænet med bold. Vi har jo fulgt træningerne de seneste 3 dage nede i Venlo. Så var der en til, der heller ikke var med. Ja, det er tredje keeper, Andreas Dittmer. Men Jes, jeg har påstand med, og vi skal skynde os, fordi der er jo kamp lige om lidt. Så du får den første påstand her, og du må sige ja eller nej. Og ja. Så er det altså hurtig snak bagefter. Ja. Påstand nummer 1. Der er varmt i Venlo. Svaret er ja, der er varmt i Venlo. Påstand nummer 2.
FC København kommer styrket ud til den kommende sæson? Det er der ingen tvivl om. Ja, det gør vi. Påstand nummer 3. Babacar kommer til at overraske positivt. Mit svar er ja, for så ser jeg ud af sidebenene. Det kan næsten også kun. Au, au, au. Spillerne røvkeder sig i træningslejren. Lad os sige det sådan, at det vi står og snakker med dem lidt off the record og uden for bloggen, så er svaret til det, at de har ikke de mest spændende dage i deres liv. De små røvkeder sig. Du er blevet klogere på maskinen FCK efter at have været set lidt indefra rundt omkring træningsanlægget i lejren her de sidste par dage. Ja, må jeg lige svare sådan lidt længere end et ja på Nej. Det? Nå, men ja, det er jeg. Meget klogere. Så tager vi påstand nummer 1. Der er varmt i Venlo. Det behøver vi ikke bruge så meget tid på. Vi har svedt trænet. Jeg blev solskoldet på den del af mine arme, der lige var fri, da jeg smøgede ærmerne op i går. Der så jeg dine underben, som også har fået sol, og det er, man bliver jo helt altså nationalistisk. Det er rødt-hvidt, det hele. Det er det. Ja. Vi skal for en god undskyld. Vi sover ikke i samme seng. Vi har hver vores værelse. Ja. Men vi kan lukke vi har en gået, lille dør. Vi har gået halvnøgen rundt. Det, vi deler, det, vi deler det skal ikke være nogen toiletbræt. Ja, det gør vi. Der er varmt i Venlo. Da vi kom forleden, var det torsdag, vi var der første dag, der var omkring 30 grader i træningsanlægget. Så meget af vores maskineri simpelthen varmestrækket og brød ned. Og i går var det lidt mere menneskeligt, men det er meget bedre vejr, end det vi har set hjemmefra. I har derhjemme, vi så Tour de France i går nede på hotellet i solskin. Niklas spørger, er det korrekt, at der er fyldt godt op på Feyenoord til Akademistadion? Ja, det er fuldstændig rigtigt. 2.500-3.000 mennesker regner de med, der kommer. Jamen det er, altså udenfor, da vi kom, der var jo som sagt masser af Feyenoord-fans tilskuer på vej. Altså 2.000-3.000-4.000 kommer der. Hvis jeg vender mig rundt, kan jeg se. Altså det er jo som en godt besøgt provins-bundsuperliga-kamp, vi er til på det her lille Akademistadion med rigtige tribuner hele vejen rundt. Påstand nummer 2. FC København kommer styrket til den kommende sæson. Jamen altså, det afhænger jo lidt af dramaet, der stadigvæk udspiller sig om Dennis Vavro. For hvis han bliver, og det er der jo meget, der tyder på, at han nok forhåbentlig gør, han skifter til FC København på en fast kontrakt, så vil jeg sige, at det her hold, udover de stadigvæk kan købe spillere, så kommer det styrket ud, fordi at de har kun i gåsøjne mistet Jens Dage. Så det er et endnu bedre hold, vi får i gang fra Horsens kampen. Det håber vi. Vi håber på nogle tilgang. Jo, og vi har jo fået, men det var jo folk, der var i truppen i forvejen, kan man sige, Lea og Klasen. Men jeg tror også, at de bliver styrket. Og så ham med det lille ar på højre knæ. Carlos Seca, den 33-årige græker, han er altså fit for fight om ganske få uger, og det er ekstremt afgørende, at kaptajnen er tilbage. Så jo, de kommer styrket ud. Påstand nummer 3. Babacar kommer til at overraske positivt. Han har set god ud til træning, det vil jeg bare sige her i lejren. Han har set glad ud. Det er min påstand, og så er det så spørgsmålet, om du er enig. Jamen, du sagde ja. Jamen, jeg har da set, han spillede med bordet fanget. Altså, det er jo fordi, jeg synes, udgangspunktet er, at han jo ikke bragede igennem, selvom han scorede et par afgørende mål. Så har han overhovedet ikke præget FC København. Han har ikke været fast starter. Han har ikke tilkæmpet sig og erobret og tatoveret sig ind på den her startelver, så det kan godt blive bedre, men han ser glad og tilfreds ud. Jeg har ikke set så meget på træningsbanen, hvor jeg tænker, wow, ham der, han kommer til at hælde 20 ind i næste sæson. Lattus præsident har lige sagt, at han overvejer at trække sig fra forhandlingerne og lade Vavro rådne op på grund af den der video, siger. Er der en, der siger her? Nå, ja, det gider vi ikke gå ind i lige nu. Nej, der er ikke nogen kilde på den. Nej. Hvad hedder det? Vi tager lige påstand nummer 4. Spillerne røvkeder sig i træningslejen. Jamen, det gør det. Og jeg vil sige, at den slap ud af sidebenen i det interview, jeg lavede med Lukas Lea og Rasmus Falk i går. Især Lea, han sad og brokkede sig lidt om, at der var lidt kedeligt der. Og når man så taler med spillerne, så vi står jo helt ud til banerne og snakker med dem, når de går ind og ud og står for noget vand eller andet i de her isbadekar, som de har fået i sådan nogle skraldespande. Der er der ikke vild jubel over, at det hotel, de bor på tæt ved træningscenteret der i Venlo, der er ingen swimmingpool, der er ikke rigtig noget at lave, og så er det lidt som at lukke en skoleklasse ind, uden der er nogen legeplads. Altså, jeg tror, de går og keder sig lidt. Det er sådan et gammelt ombygget slot. De er ikke imponeret over udbuddet af underholdning, så de keder sig lidt. Og der er flere italienske kilder til den der, siger Jakob med Vavro. Hvordan skal vi tolke den? Altså, at Lazio nu sætter hårdt mod hårdt og siger, så kan kraften bare komme tilbage. Ja, tipsbladet, nu må vi se, hvad der sker. Jeg tror, den at de har taget imod hans undskyldning, men det må vi vente og se. Påstand nummer 5.
Du er blevet klogere på maskinen FCK efter at have set lidt indefra. Altså selvom jeg har fulgt FCK i nærmest siden klubben blev stiftet 1992 for 30 år siden, så har jeg jo aldrig været en, der var fast gæst på træningsanlægget. Kun da min søn selv var knægt og skulle ud og have autografer fra Nordstrand og Kvist og hvad de hed alle sammen for mange år siden. Men nu kan vi høre nogle over på FCK derude, de er der også. Jeg vil sige, når man ser det setup, som der er i Venlo lige nu, 29 spillere, og hvad der 10-15 ledere, trænere med alle mulige forskellige kompetencer og ting, de specielt skal, så er det jo fuldstændig som at se en maskine. Alt er, altså fra det øjeblik, de løber ud på banen, så er alt timet og tilrettelagt. Altså træningsbanen? Træningsbanen, at banerne faktisk. Ja. Altså hver af de sortklædte trænere, inklusive IS2 og alle hjælpetrænerne, har deres opgave. Alle ved, hvad de skal gøre, og det er jo det er fuldstændig, altså det er jo et koreograferet hardcore halvanden time, de har, når de træner der. Det er ikke bare sådan ud at gå ud og lege med bolden og få strukket benene. Det er tydeligt, at man har lagt en plan for hver enkelt af spillerne. Hvad skal han lige præcis trænes ekstra i? Hvor skal han stå på banen? Altså det er videnskabeligt, det der foregår derude. Det er jeg imponeret over. Og det skulle det selvfølgelig også gerne være. Vi er FC København. Yes, vi bliver desværre nødt til meget, meget snart at lukke ned for det her. Vi skal lige se, det er streamet. Ja, det gør den på FCK's YouTube-kanal. Vi skal lige se vores bud på kampen. Jeg skal lige sige, vi hopper selvfølgelig på, David, hvis teknikken vil, lige så snart kampen er slut med vores meget, meget kloge ord om den her fodboldkamp, ja, som vi også har tippet lidt på. Og hvad har du tippet? Jamen, jeg sad og kiggede. Du tror, det bliver målrigt? Jamen, ja, det gør jeg jo. 5-0? Jamen, 5-0, det er det mindste. Altså, der skal scores minimum 5 mål i den her kamp, så går du hjem. Så går jeg hjem. Altså, jeg går hjem alligevel, men for jeg har jo tabt alt, hvad jeg overhovedet har spillet nogensinde, siden vi to har begyndt på det her. Men en træningskamp, også hvor der kommer masser af livlig udskiftning i anden halvleg, så enten går den helt i stå, eller også så begynder de bare at hakke den ind og tage lidt løsere på resultatet. Så derfor kan der sagtens blive scoret 5 mål. Det får man 4,5 i odds på. Og hvad er du? Jeg har skrevet, og der var jeg gået i seng. Jeg tror, at kampen ender uafgjort. 4-4. Så dit bet ikke går hjem. 4-4, så går mit der hjem. Nej, 2-2, mener jeg. 2-2, fire ja, mål. Så du under mig det ikke godt? Jo, jeg under dig det. Jeg kan jo ikke gøre for, at den ender 2-2. Nej, nej. Det er jo ikke mig, der styrer det. Hvis nu den ender 3-3, så er vi begge to glade. Eller ja. 7-7. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Men så fører du, fordi dit bet var højere. Så ja. Når vi snakker betting, så plejer vi også lige at sige, tænk jer om, hvis I spiller. Det er voksenunderholdning som supplement til sport for nogen, og lad være at spille for mere, end du kan tåle at tabe. Og lad os så sige, at den træningskamp, vi skal i gang med nu, det er jo altså, det er den fineste modstander, vi får inden sæsonen. Ja, sig lige noget mere om Feyenoord. Hvor ligger de? Hvor endte de sidste år i tabellen? Deres største merit i den forgangne sæson var selvfølgelig, at de nåede finalen i Conference League og tabte 1-0 til Mourinho og Roma i Tirana. Det er rigtigt, ikke? Altså, de klarer sig væsentligt bedre i den turnering, end dem, der slog også ud med 4-0 i Parken, nemlig PSV Eindhoven. Og så endte Feyenoord nummer 3 i Eres division efter Feyenoord og efter Ajax Amsterdam med Darami, der blev mestre. Så det er, altså, det er jo et hollandsk storhold, det her. Og jeg kan ikke lide deres holdopstilling i dag, men de har jo også en legendarisk træner, Dick Advokaat, der har været hollandsk landstræner og trænet en frygtelig masse store klubber. Han har været hernede i 3 år nu med pænt stor succes, så det er seriøs modstand, vi får om 8 minutter på banen hernede i Rotterdam. Det er der ingen tvivl om. Hvad står der er en, der spørger her, hvordan er stemningen på Feyenoord Akademistadion? Jamen, der var lige en, der råbte FCK, og jeg vil sige, da vi kom ind ad døren, du har mikrofon på, Jes. Jamen, jeg kigger bare. Da vi gik ind ad døren, der blev der spillet Tsunami. Jeg tror ikke, det var til ære for FCK's fans, og det har altså været lidt sådan noget dak-dak-musik herude, så det kan da være, at de pludselig fyrer Tsunami af midt i det hele. Altså, det er lige... Og jeg kan se, det er med stor elektronisk lystavle, med klublogoer og Feyenoord, sort-røde og FCK's med løven selvfølgelig, og store 0-0'er lige nu. PC kommer til at gå en tur her omkring bagefter, så tror jeg, at han bliver misundelig på det akademi og det anlæg, de har. Det er der ingen tvivl om. Nu har vi ikke set, hvordan banen er, men altså omgivelserne, ja, rammen om denne her træningskamp, der begynder kl. 14, de er temmelig gode. Og sagde du nummer 2 i Holland sidste år? 3. 3. Æresdivisionen. Ja, det er et storhold, og jeg vil sige, som jeg sagde, hvis det var i Champions League, vi skulle møde dem, så ville de altså være væsentligt større favoritter, end det vi så hos Unibet tidligere. Det vil være min påstand, for det er et
det er et stort, det er et stort hold. 15 dobbelte hollandske mestre, så de har altså vundet et mere. Vi byder dem i haserne. Jamen, de har også eksisteret siden 1908, så de har været flere år om at hente deres mesterskaber. Men fejl over de gode, Nicolaj Jørgensen har spillet. Jørgen Smith siger tak, fordi I er der. Selv tak. Vi vil faktisk samle os sammen nu og gå ned. Jeg skal have min vest på. Den er desværre... den er gul! Det er jeg jo ikke meget for. Ja, på bord er der jo en, vi ikke... Jeg havde faktisk en FC-trøje med, jeg ville have siddet i her. Kan du gætte en Brøndby-spiller, der har spillet hernede? Ja, Johan Elmander. Ja, det fortalte jeg dig på vejen. Er det rigtigt? Ja, Johan Elmander, han var her på et tidspunkt, så... Jeg har altså... jeg har Colors med, men... men jeg synes, det var upassende at tage den på. Den er samme farve her, som din ben på morges. Så, yes, nu... Jamen, altså, der har vi, nu har vi ikke brug for flere år for dig. Der er masser af VIP her, der er masser af tilskuere, og vi sidder lige på hovedtribunen. Det er ikke lige i dag, man tager den trøje på, tror jeg. Det vil være lidt upassende. Men tusind tak, fordi I kiggede med. Nyd kampen inde på FC Københavns YouTube, og have i øvrigt en forrygende weekend. Vi ser, hvad vi kan få interviews og kommentarer her bagefter, og så stikker vi ellers snuden hjem i morgen og kommer hjem til København. Så... god kamp til jer alle sammen, og Forza FC. Forza. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i maj måned? Det var igen Unibet. Og husk, højere tilbagebetalingsprocent betyder højere odds.